2. Let's fucking go, man. Nogen siger danskhed er noget som man optjener, og andre mener at det stammer fra din forfædre. Jeg står tilbage som ulven i forklæder med en fuckfinger til hvad end de har at vokse til mig. Snyder med skatteplaner, jeg må være rigtig daner. Jeg vinder rapfinaler, jeg må være præmieperker. Jeg ved engang selvom jeg er perkerdansk, men koder for konservativt, så fjern det nu, jeg pæredansk. Da mine forældre kommer til, kunne de ikke bruges til noget, fordi de sagde at de først lige skulle kunne sproget. Men nu fik de mig, og dans det er mit modersmål, så du kan først blive rigtig dansk, og du kan matche mit ord for råd. Og de siger vi muslimer ikke kan rappe i den kaliber, men jeg har den okse i mig, for man bliver jo hvad man spiser. Jeg siger det er de danske rigsminister, der skaber krigskonflikter med Ukraine og Palæstina. De bruger de folkelige penge på at slå folket ihjel, og lokker folk i en fælde med deres os imod dem. Når nu flokken har glemt, at vi er rollemodellen, må man som enestående fortsat stå op for os selv.